Goddag og velkommen til endnu et afsnit på MoveTube, hvor vi i dag skal lære at spille en E-dur. Når man skal spille en E-dur, så skal der den her pegefinger. Den skal sidde i første bånd på tredje streng. Og så skal vi have fat i vores langefinger. Den skal sidde i andet bånd på femte streng, altså anden øverst. Og vi skal have fat i ringefinger, som skal sidde lige nede under. Samme bånd, altså andet bånd, og så bare fjerde streng. E-duren, der spiller vi alle strengene, så man kan placere sin tommelfinger på den øverste streng og lade den falde. Og så har vi en E-dur. Vi gør den en gang til. Lad os tage den igen. Vi starter altså med at placere vores pegefinger i første bånd, tredje streng. Så tager vi vores langefinger, som vi placerer i andet bånd på femte streng, anden øverst oppe. Og så tager vi vores ringefinger og placerer lige ned under i samme bånd på anden bånd og fjerde streng. Vi slår alle sammen an, lader tommelfingeren falde. Og det var altså en E-dur, og det var alt for denne gang på MoveTube. Vi ses derude.